Okay, det er så en hjemmevideo. Ja, forresten. Jeg er en prinsesse. Egentlig det er. Ej, vi fester med os selv. Oliver, mig, Chili, Silke og Amy. Og vi er rigtig fulde derude. Skide fulde. Jeg ved, hvad det er, og jeg hedder onkel Lars. Hvad ved det her? Der er også æblejuice og appelsin. Og vi hygger os rigtig meget, mens vi hører musik. Og nu går jeg lige ind og vælger en ny sang. Ja, jeg er en dreng. Ja, det er sgu et grinerens system. Jeg elsker sjov og ballade. Ja. Nu går jeg ned til tøserne igen. Ja, vi fester sgu i en klub. Og vi er små. Nu kan I ikke se mig mere, så farvel. Wow.